Godmorgen, godmorgen, godmorgen. I dag har jeg sygt travlt, fordi min bus kommer om 5 minutter, og jeg er sådan ikke færdig. Men jeg skal selvfølgelig huske at vlogge, fordi i dag, så laver jeg en dag i mit liv. Velkommen til min gang. Jeg har lige filmet. Kan vi sælge det her? For jeg må være smart, hvis vi kunne det. Så er vi her. Jeg har i dag filmet en video. Står vi rigtigt. Så har vi også sko på. Jakke på. Og så er det der med, hvilken taske man skal tage med, ikke? Og man skal tage den lille med, hvor kameraet lige dårligt nok kan være der. Og man skal tage den store med, som er kæmpe stor. Man kan tage kameraet og kan være der. Vi tager den kæmpe store med. Og så skal vi selvfølgelig også have kameratasken med. Fordi ellers så smadrer vi den lille baby her, og det går heller ikke. Så har vi en pung, en telefon, og vi skal huske oplade. Solbriller. Og en bog, fordi ellers så keder jeg mig. Så nu har jeg pakket mine ting, og lad os egentlig bare komme udenfor. Jamen, du sagde, du først ville være her klokken 10. Ja, har du set, hvad klokken er? I don't wanna hear about your lovers. How many rum and coke you had before you got to fill her up? Oh, oh, oh. Let's go! Hej! Så, jeg har lige mødt Christine. Bare lige. Så mødte vi lige hinanden. Ja, der er slet ikke planlagt jo. Nej. Christine og jeg, vi skal på eventyr i dag. Ja, det er så grineren. Pissefed. Ja. Vi skal over og finde Dalle Valle. Og så skal vi over brunch. Og så ved jeg ikke, hvad vi skal efter det. And I don't wanna hear about your crew. There's much more important stuff for everyone to listen to. Oh, oh, oh. Jeg elsker bare at finde mig selv nedefra. Ser så kvik ud. Lige nu, der går vi på en side, der på strøget. Fordi at jeg prøver at finde vej over. Jeg fotobomber bare for helvede. Jamen du er... Det, nå. Der var lige nogle piger over og sige hej, det er mega hyggeligt. Og billeder og sådan noget, så det var rigtig nice. Husk at sende dem til mig på Instagram. Hvad du vil. Min mor skal spise. Der er fucking meget kø i magten, ikke? Var det godt? Det var skide godt. Jeg er bare mæt nu. Nu skal vi over til... Hvor meget må jeg sige? Det ved jeg sgu ikke. Vi skal bare over og filme noget ved noget ultrashot. Og det jeg er... ved ikke, hvor fanden det er. What do we be better off without them? What the talk, what the brag, what the putting down? Oh, oh, oh. Of course! And what do we be better off in a world where the good for nothing didn't claim all the space? Oh, yeah. Vi har lige været med en taxa nu, og Christine og jeg, vi sidder her ude på den her gade, og vi ved ikke rigtigt, hvad noget vi skal ind på. Vi prøvede at ringe på, og så var det ikke der, så blev det lukket op, og vi går indenfor til det hemmelige halløj, vi ikke ved. Så vil du lige tage en pose? Jeg tager din pose. Lad os lave. Jo, fordi jeg skulle tisse derhenne, ikke også? Og jeg har menstruation, og så havde de ikke en skraldespand, så jeg har haft mit bed i taske i 2 timer, og nu har jeg lige smidt det i skraldespand. Var du sikker på, at du gerne vil have det med? Ja. Det er med en lusblok. Tak for i dag, så. Det er ikke rigtigt at snakke med dig mere. Yeah. Vi vælges tilbage, når der ikke lapper så fucking meget. Hvad fejrer vi i dag? Jeg skal lige... Okay, jeg kan ikke huske. Måske der er nogen, der har fødselsdag. Hvorfor fejrer de det? Det sagde jeg vist lidt. Han sagde nok, at der havde fødselsdag. På den, der hedder The Donut Shop, som er sådan en super hyggelig café. Og så er vi lige inde i Episode, som er sådan en dyr genbrug. Og vi skal ind den der. Hvorfor? Fordi det er sygt nice. Okay. Fuck, det er hyggs. Outfit of the day. Min sko, det er Reebok Pump Furry, hedder modellen. Det er sådan, hvor man kan pumpe her. Så mine bukser fra Malene. Hold kæft, Armin. skide gode. Jeg har mens i røv. Jeg har dobbelt under bukser på. Ja, det er godt. Og så har jeg en trøje på for Comic-Con. Husk at se hjertet. Meget vigtigt at flashe hjertet. Hørte man det her med hjertet? Ja. Det er meget fokus på hjertet.
fra Madagascar. Dyr. Så har jeg en vintage tror jeg, jakke på, som min mormor havde, da hun var ung. Og så har jeg den her vintage tørklæde på hovedet. Og så har jeg en eyeliner på fra Maybelline og en mascara. Hej. Hej. Jeg sidder her på FaceTime. Swag. Jeg skal filme. The language challenge. Part 2 has on live 2. 1, 2. Så får vi den høje stol. Okay. Så har vi filmet en video. Men lige nu, der sidder vi bare ned af solen og får noget frisk luft. Og så skal Christine snart home. Så skal jeg i Tivoli. Hun har taget et billede, og så skal jeg hjem igen. Så laver vi lige en ny update lige nu. Så er Christine taget hjem, og jeg render rundt ind på strøget. Og jeg er gået ind i Zara for at prøve den her gudinde, som jeg helt sikkert ikke har råd til. Hej igen, vi er kommet på Barrasso, og jeg har prøvet deres nye gelate med hindbær. Meget specielt. Tag det for, man godt kan lide, når jeg kan. Du skal i Tivoli om 9 minutter. Det magter jeg ikke, jeg kommer lidt senere. Men jeg skal være på det Tivoli her inden. Hvor er det? Inden klokken 6:30 skal jeg til. Så jeg har lige en halv time, hvor jeg lige sidder her og lige slapper af og får taget min Barrasso og får læst nogle mails og ser nogle YouTube-videoer. Det skal man lige hver dag. Og nu kigger folk rigtig ægget på mig. Hej. Det er slet ikke mærkeligt, at jeg filmer mig selv. Sådan noget gør jeg bare. Hun gik. I Tivoli, og der var lidt problemer med, hvordan jeg skulle komme herind og sådan noget. Men nu er vi herinde, og jeg skal over og finde scenen fra Pop-Up Torsdag. Og det er fordi, at Anna David spiller, så det skal jeg over høre. Tivoli har nemlig inviteret mig ind og høre Pop-Up Torsdag. Og det er nok også set på min Instagram. Men det er i hvert fald Anna David, jeg skal ud og finde nu. Og det er sådan ret fedt at være i Tivoli alene eller noget. Der er musik derovre. Det går den rigtige vej, håber jeg, tror jeg. Altså, der er en scene der. Men der er ikke nogen andre dage. Det er ikke så smart, det her. It's okay, a devotion brings me down. That without my love for the ocean, I will be no. Så har jeg været inde i Tivoli, og det er noget af toget. Nu vil jeg sætte mig ind i toget og læse min bog. Og så giver jeg en update med, hvad jeg kan lide. Så kom vi sgu til vloggens ende. Tusind tak, fordi I gad os med i dag. Det betyder rigtig meget for mig. Skynd jer over at tjekke Christines vlog. Den er linket lige her ved siden af. Og giv videoen en like, hvis I godt kunne lide den. Det kunne være mega nice. Og der svarer Alice. Ha' det perf derude, og så ses vi snart igen. Hej!